taget på kirkegården her i Lån, min mors hjemegn, hvor vi skal besøge mine mormor og morfar. Og her der begraver man ikke folk. Man murer dem inde i, i nogle rum, eller putter dem ned i murede kister, og så står de ellers frit fremme, så man kan se dem alle sammen. Det er meget, ja, det er meget rustikt, det her. Jeg tror, det er katolsk tradition, at man ikke begraver folk, men man, så at sige, man begraver dem over jorden. Vejen til min mormor og morfars kiste er meget besværlig. Her er de så. Hvem er hvem, mor? Okay. Morfar og mormor. Ja. Mine bedsteforældres gravstene, eller hvad man kalder dem. Hvad kalder I dem? Gravsten? Gravkister? Min bedsteforældres gravsteder er der nogle af de pæneste, der er på den her kirkegård. Så vi skal lige gøre det pænt, fjerne ukrudtet, vildnæsset, der gror omkring her. Og jeg tror, at hvis der er et mindset, der hedder, at hvis vi ikke besøger dem, når vi er hernede, så sker der ulykker i vores hus, så bliver vi hjemsøgt. Så kommer der 20 og stjæler vores mad, og dørene smækker lige pludselig. Ja. De onde ånder kommer efter os, så derfor så skal vi besøge dem nu. Og sige hej. Og affaldet, det brænder man lige af. Det er den nemmeste måde at komme af med det på. Venicita. Venicita. Jeg har altid fået at vide, at hun hedder Vini. Ja, Vini på, hvad hedder det? På kortelse, men Venicita som rigtig navn. Født 13. februar 1943, død 31. december 09. Nytårsdag. Min morfar, Dionisio, hvad står I'et for? El, det var La Fente. La Fente, når det er El. Ja, det er. Legitimas, sir? Senior. Senior. Senior, because JJ is junior. Ah. Født 1940 og død i 2012. Now, Susan is cleaning Nana Vini's cemetery. So the good spirit will be your worse. Dan, Susan? Huh? Oh, Toby Boboy. Sige, pwede na na. Det blå gravsted her bag mig, det er min oldemor, der er begravet der. Og det har lidt skade efter jordskælvet i 2013, så det er derfor, det står lidt skævt lige nu. Men hun er heldigvis stadig derinde. Og planen er, at hun skal flyttes på et tidspunkt, så hun kan blive rettet op igen. Min bedsteforældres gravsted, det står nærmest på sådan på kanten af en bakke. Og så går det ellers nedad her.
rejser vi fra Bohol til Cebu, og i morgen der flyver vi hjem til Danmark. Så det er sidste video herfra. Vi håber, at I har nydt hver en video, lært nogle spændende ting, set nogle flotte ting, fået inspiration til jeres næste ferie. Det var alt herfra. Vi ses i den til. Vi ses.